Jeg vil ikke lige få det en gang til at slå. Du har haft en redshjælp der. Ikke en anden. Og slår vi en anden. Nej, vi er simpelthen kring, at vi har det. En stor hej, Norden! Du må passe på den stor. Så skal den være vandret igen, ikke? Har du overvejet at give branche? Nej.